Vi har tre sproglige studieretninger her på Enged. Fælles for dem er, at der indgår engelsk på A-niveau, kombineret med et andet sprogfag på A-niveau, enten tysk, fransk eller spansk. I studieretningen med engelsk A og tysk A, og i den studieretning med engelsk A og fransk A, der er de to sprogfag kombineret med samfundsfag på B-niveau. Det giver nogle rigtig gode muligheder for at arbejde med sprog, men også med samfundsforhold i de lande, hvor sprogene tales. I den tredje sproglige studieretning med engelsk A og spansk A, der er det tredje fag latin på C-niveau. Det er det, vi kunne kalde en supersproglig studieretning, hvor der selvfølgelig er en masse samarbejde mellem fagene omkring det rent sproglige, men også omkring tekstanalyse, kultur og historie. Fælles for alle tre sproglige studieretninger er, at hvis man går på en af dem, så kan man også vælge latin på A-niveau. Her på Enged er vi rigtig glade for, at vi har en tradition for, at sprogfagene bliver oprettet på A-niveau. Det gælder både latin A, tysk A, fransk A og spansk A. Hvis du godt kan lide at arbejde med sprog, og godt kunne tænke dig at blive rigtig dygtig til sprog, så kunne det være en god idé at overveje en sproglig studieretning. Her på Enged oplever vi, at elever, der har sprogfag på A-niveau, faktisk bliver rigtig dygtige til sprogene. Det er både i forhold til rent sproglige færdigheder, altså at lære at tale og skrive på fremmedsprog, men også i forhold til at læse, analysere og fortolke tekster og litteratur på fremmedsprogene. Udover det arbejder man jo også med kultur og historie, så man kan sige, at man får nogle gode færdigheder rent sprogligt, plus at man får udvidet sin horisont. Det er rigtig, rigtig godt. Det gør vi både i undervisningen på skolen, men vi gør det også, når vi går ud af huset, ud i København, hvor vi går på museer, eller tager i biografen, eller tager i teater, for at opleve sprogene i virkeligheden. Men i høj grad gør vi det også, når vi er på studietur, og når vi er på udvekslingsture. Man kan jo spørge, hvad skal man med alle de her sprog? Er engelsk ikke nok? Det kunne man godt synes, fordi engelsk kan bruges over hele verden, og man kan komme rigtig langt med engelsk. Så derfor er det rigtig vigtigt at være god til engelsk. Men måske er engelsk ikke helt nok. Lykke Friis, som er direktør for Tænketanken Europa, hun er en stor fortaler for tysk, og også for fremmedsprog i det hele taget. Hun siger, mit engelsk kommt man durch, mit deutsch kommt man weiter. Og nu er jeg jo spansklærer og ikke engelsklærer, så det tyske er måske lidt rustent. Men meningen er jo, at hvis man er god til tysk, og hvis man kan tale et rimelig flydende og korrekt tysk, så kan kommunikationen med en tysker blive meget bedre, end hvis man kun kunne tale engelsk. Og man kan komme meget længere og måske opnå mere, end hvad man kunne med engelsk. Så derfor er det en god idé at kunne mere end engelsk. Mit navn det er Marie, og jeg går i 3. F. Og udover at lære basisdelen af fagene, så lærer man også i sprogfagene at kombinere både historie og samfundsfag. For eksempel har vi i engelsk haft Black Lives Matter, og i fransk har vi haft om de gule veste. Og det gør også, at når vi så kommer ud i verden, så kan vi tale om mere end bare vores yndlingsfarve. Vi kan tale om emner, som interesserer os, og det er en super god, super stor fordel. Vi lærer os i sprogfagene at diskutere ordentligt og at diskutere med respekt, og det gør, at i vores klasser så har vi så nogle diskussioner, som ikke altid ender i råb og gråd, og vi kommer faktisk frem til et resultat. Vi lærer også, fordi sprogfagene de er så meget baseret på den subjektive forståelse, så lærer vi også, at der er mange andre holdninger end bare vores egen, og vi får udvidet vores horisont. Og det gør også, at vi lærer at respektere andres holdninger, og også at formulere vores egen holdning respektfuldt og velformuleret. Jeg hedder Olivia, og jeg går i NF, og jeg har valgt en sproglig studieretning med fransk, engelsk og latin A. Og det har jeg gjort, fordi jeg synes, sprogfagene er virkelig sjove at dykke ned i, og jeg kan godt lide at udforske de forskellige sproglige virkemidler, der er til hvert fag. Så har jeg valgt latin A, fordi det komplementerer mine andre sproglige fag rigtig godt. Jeg bruger det blandt andet i fransk og engelsk, men så bruger jeg det også i mine naturvidenskabelige fag. Så på Enged kan vi rigtig godt lide at tage på ture rundt omkring i København. Vi udnytter jo, at vi det her gymnasie, som ligger inde i byen. Så det kan vi rigtig godt lide at tage på med alle de forskellige sprogfag, vi har.
På mit latinhold for eksempel, der tog vi på Thorvaldsens Museum, hvor vi kiggede på alle de forskellige udstillinger og statuer, der var. Og så havde hver person så en lille fremlæggelse om hver forskellige statue. Og det var virkelig hyggeligt at prøve at opleve København på en helt anden måde, end man normalt ville. Så har vi på Ingrid også muligheden for i 3.G på vores latinhold at komme en tur til Rom sammen med vores latinlærer. Og vi er jo et meget småt hold på, for det meste i 3.G, så vi har mulighed for meget få personer at komme en tur til Rom, hvor man tager rundt og ser på forskellige historiske steder og monumenter i Rom og forskellige landskaber og bare opleve Roms natur og kultur, fordi det jo er det her sted sprængfyldt af forskellige ting, man kan opleve. Så det har jeg kun hørt godt om, og det glæder mig rigtig meget til i 3.G. Jeg hedder Selma, og jeg går i 3. F på Ingrid. Det er den sproglige studieretning. I den sproglige studieretning der har vi rigtig stor fokus på kultur, da sprog automatisk giver adgang til en kultur, og det er derfor rigtig vigtigt at kunne sprog. At have adgang til en kultur er også virkelig vigtigt, fordi at det giver mange muligheder internationalt. Det kan for eksempel give muligheder til både job og uddannelse, men også hobbyer og venskaber og rejser, hygge. På skolen har vi også tilbud omkring et kursus, som hedder Cambridge. Det er et kursus i ekstra høj niveau af engelsk. Da jeg var på studietur til Liverpool og Manchester, så havde vi mange forskellige faglige aktiviteter. For eksempel tog vi på mange museer, og vi tog også til en fodboldkamp med 41.000 mennesker, og vi var ude på The Beatles Museum og i teateret i Manchester og så Wuthering Heights. Og det var altså virkelig spændende. Men det var også en stor givende aktivitet for klassen, fordi vi blev rystet så meget sammen. Og man var sammen 24-7, og vi lærte sproget sammen, og vi lærte byen at kende sammen. Jeg har også været på udveksling til Frankrig, Perpignan, hvilket er en by i det sydlige Frankrig, hvor jeg boede hos en værtsfamilie i en hel uge sammen med deres to døtre og en far og en mor. Det var virkelig hyggeligt. Vi spiste aftensmad sammen hver dag, og jeg var på mange ture med dem ud til havet og vandreture, og det var virkelig hyggeligt at snakke med dem, og jeg blev tvunget til at tale fransk hver dag. Vi tog også ud til mange slotte og til museer og fik rundture i byen. Og det gav virkelig meget sprogligt at komme så meget ind under huden på et sprog og ind under huden på en kultur og lære den indenfra på en anden måde, end man kan, når man bare læser om den udefra, fordi at du ser den. Du ser kulturen, og du ser sproget, og det giver virkelig meget. Jeg var rigtig meget i tvivl, om jeg skulle vælge den sproglige studieretning, og jeg var egentlig i tvivl helt op til den dag, jeg valgte det. Men jeg kunne også mærke, at der ikke var noget andet, som føltes helt rigtigt for mig, og at jeg godt kan lide den sproglige præcision, der er. Og så endte jeg med at gå med det, og det har gavnet mig så meget, og jeg er blevet uendelig glad for det.